Jeg startede med at stå og male foran kaminen sådan i mit barndomshjem, fordi der tørrede malingen hurtigt. Der har jeg virkelig brugt mange timer. På min folkeskole, der var der sådan en emneuge, hvor vi alle sammen skulle male vores fantasidyr. Jeg kom så på en eller anden mærkelig måde frem til den her blå gris, som kunne flyve. Jeg tror lidt, det var den, der sådan gjorde, at jeg synes, det var fedt at være kreativ, fordi man bare lidt kunne få lov til at lave hvad som helst. Den der følelse af, at man bare kunne, at man kunne skabe alt, at der ikke var nogen begrænsninger. Og det har jeg altid ret godt kunne lide, at jeg bare kunne sætte mig ned foran et papir og så bare sådan skabe min egen sådan virkelighed i det. Jeg tror, grunden til mine universer, som jo meget af de der mærkelige væsener, det tror jeg på en eller anden måde er det der, sådan, de der små hverdagshistorier omkring, sådan, hvordan at man egentlig bare skal huske på det der med at drømme og have sine små, sådan, ja, at man godt vil nå op til månen, ikke? Fordi at det er fandme et spændende sted. Og sådan, det er meget de der små historier, som jeg godt kan lide at skabe. Og det giver, altså igen det der med, det giver mig ro. Og det giver mig lov til lidt at forlade den her verden med alle de formaliteter og alle de ting, vi skal huske og sådan noget. Det giver mig lidt lov til bare at dykke ned i en verden, som jeg selv ligesom på en eller anden måde kan skabe. Det synes jeg er ret fedt, den der fornemmelse af sådan. Jeg ved ikke, altså du har det sikkert også med nogle ting, men det glemmer tiden. Og det lyder jo også på en eller anden måde banalt, fordi det gør man jo indimellem. Men det er i hvert fald det, jeg synes er mega lækkert ved at tegne, at man bare sådan glemmer tiden.